Så du klarer det meget godt med at danse? Tænker du, det lykkedes at holde sådan en stor fest? Ja. Og jeg tager Allan, han ender med at forske. Lige i aften, så vil jeg virkelig ønske, at jeg aldrig skulle tilbage til Nissans rige. Hva? Jo. Her så kan jeg samle folk og skabe glæde og dans. Derhjemme så er jeg bare den fejlslagne første nisse. Og halvmennesket, som alle nisser er sure på, og som alle bare er travlt med at kræve alt muligt af. Jeg synes faktisk, du klarer det rigtig godt. Det er det, der er så dejligt ved menneskens verden. Her er der ikke nogen, der har nogle forventninger til. Det tror jeg så, du har misforstået. Hvad mener du? Med min far derovre med gymnasiet hele tiden. Og hvad jeg skal tage en uddannelse og få et højt snit. Og så er der de krav, jeg stiller til mig selv. At de skal få en musikkarriere og finde den originale stemme og lave den fedeste musik, selvom jeg ikke engang kan spille tre toner efter hinanden, uden at det bliver noget totalt rod. Jamen, det krav, det er næsten det værste. De er der bare hele tiden. Også lige nu. Hvad sker der? Shh.